Men så kan I mærke det? Sådan, det er lidt mere blå blod flyde i overhovedet. Nu skal vi sige en ting. Vi kommer jo fra Aarhus. Og i Aarhus, der har haft nogle rigtig stolte folkefans, som virkelig kan stå på tæven op i 90'erne. Må jeg sige noget? Må jeg sige noget? Hellere hvid og blå, end rød og beskidt! Yes. Og så skete der et eller andet. Så gik det sgu lidt i opløsning. Men nu er der nogle nye, unge, arbejdsomme gutter, Nordfront og andre fine folk. Den her, den er til dem. Retfærdige Tæsk. Spare my little cane.